Hjerterne længes, når stjernen den tændes, går hen og væk hen. Og nu skal vi nok flere. Det er dem, vi skal have. De det er klokker, dem, vi skal have. Lige den række. Lige nok den. Alle vores klokker. Ja, ved du hvad? Det er de der to, der kan noget sammen. Jeg kom for at sige til dig, Maria, du skal føde himlens konge søn ind, stjerne her på det smukkeste barn, verden nogensinde så. Ave Maria. De er gode, de to der. Lugter der af gran? Lige pludselig. Var det dem? Yes. Vi kan bare lige prøve at se omkvædet med... Prøv lige at se, hvad de her klokker, det der starten. Og så starter vi sammen.